Hej, i denne video vil vi bevise formlen med afstanden fra punkt til plan. Vi vil finde den længde, som er fra punktet P til planet alfa. For at gøre det, så skal vi finde et hjælpepunkt på planen, f.eks. P0, som har koordinaterne x0, y0 og z0. Blandt andet ved vi også, at et eller andet normalvektor på denne plan vil skære igennem punktet P, som har koordinaten x1, y1 og z1. For at vi kan finde afstanden fra punktet P til vores plan, så bruger vi formlen for længden af en projektion. For at vi kan lave formlen for længden af en projektion, så skal vi faktisk have en vektor, som går fra vores punkt P0 til vores punkt P. Og denne vektor kalder vi for vektoren P0P. Sådan der. Formlen, som vi bruger til at finde afstanden, så projekterer vi vores P0P-vektor på vores normalvektor. Det vil sige, at vi får vektoren, som ser sådan her ud, og så får vi faktisk længden af den vektor. Sådan der. Formlen for længden af en projektion ser sådan her ud. Det er altså, hvis man tager vektoren B og projekterer den på vektoren A. Inden at vi går videre, så vil jeg fortælle lidt om planens ligning. Planens ligning er defineret således, og vi kalder planet for alfa. For at kunne finde normalvektoren til lige præcis dette plan, så tager vi bare variablerne a, b og c, og så sætter vi dem ind i en vektor. Så normalvektoren til vores plan alfa er lige med a, b, c. Hvis vi så indsætter vores punkt P0 i planens ligning, og vi isolerer d, så får vi d til at være minus a gange x0 minus b gange y0 minus c gange z0. Altså denne ligning. Nu vil vi så udlede formlen. Vi kan starte med at sige, at vores afstand fra vores punkt P til vores plan alfa er lige med længden af vores vektor P0P projekteret på vores normalvektor for planet alfa. Og det kan vi se, at hvis vi projekterer vores P0P vektor på vores normalvektor heroppe, så får vi altså denne vektor, som går her. Og det er simpelthen denne vektor, vi finder vores længde af. Hvis vi skal finde længden eller afstanden fra vores punkt til vores plan, så benytter vi formlen for længden af en projektion, som vi fik vist tidligere. Den kan vi se, at hvis vi skal finde længden af vores projektion af vores vektor b på vektor a, så tager vi den numeriske værdi af vektoren a prikket med vektoren b. Og så dividerer vi det efter med længden af vektor a. Det gør vi så her. Vi siger, at distancen mellem punktet P og planet alfa er lige med den numeriske værdi af vores to vektorer prikket sammen, divideret med længden af vores normalvektor. Vi udvider så vores formel. Normalvektoren for planet alfa bliver som tidligere sagt at være variablerne a, b, c, og så prikker vi det med vores P0P-vektor, og den finder vi simpelthen ved at minus
P's koordinater med P0's koordinater. Efter det, så dividerer vi med længden af normalvektoren for alfa. Det gør således. Når vi ganger parenteserne sammen, så bliver vores ligning til det her i stedet for. Vores ligning her regner vi så om. Så kan vi se her, at vi ganger A og B og C ind i parenteserne, så vi får AX1 minus AX0 og så videre. Og vi kan huske, at vi tidligere regnede D. Her kan vi simpelthen se, at de her tre værdier, AX0, BY0 og CZ0, faktisk er D. Så vi forkorter vores tæller med de her tre variabler og laver det om til D i stedet. Så vi får vores afstand fra punktet P mellem planet alfa til at være denne formel. Således udledes formlen for afstanden mellem et punkt og planet.